Hvor forskellige vi mennesker end kan have det her i livet, så er der dog visse ting, som vi altid er fælles om. Blandt de ting, som vi sådan er fælles om, er også det, vi kalder bekymringerne. Og dem vil vi i dag i vores lille andagt standse et øjeblik ved, ud fra et bibelvers, som apostlen Peter skriver i sit første brevs kapitel 5, vers 7. Kast alle jeres bekymringer på ham, til han har omsorg for jer. Måske er det blandt andet dette bibelvers, salmedigteren Paul Gerhardt har tænkt på, når han i sin kendte og stadig meget brugte salme, Befal du dine veje, skriver sådan: Så kast da al din smerte på Herrens stærke magt. Der røres her ved noget, som til trods for den jo efterhånden ret så betryggede tilværelse, som vi ellers i alle måder efterhånden er blevet mestre i at opbygge, alligevel ikke synes at kunne få bugt med. Nemlig det, der hedder bekymringer. Der er det mærkelige ved det, at vi kan finde løsninger på mange forskellige ting. Men her findes tilsyneladende ingen menneskelige løsninger. Det er som om, at hvis vi får lukket for dem et sted, så dukker de snart efter op et andet sted. De hører tilsyneladende uudryddeligt sammen med det at være menneske. De er ligesom en del af vores tilværelse, som vi ikke kan komme af med. Det store spørgsmål er derfor nok heller ikke at få stoppet bekymringernes kilde. For det ligger nok uden for vores mulighed og magt. Spørgsmålet er nok langt mere et andet. Nemlig, hvad vi gør med vores bekymringer. Og det er netop under den synsvinkel, hvad vi gør med vores bekymringer, vi skal overveje det ord fra apostlen Peter. For det er om dette spørgsmål, hvad vi skal gøre med alle de sorger og bekymringer, som vi dagligt går og tumler med, eller som måske bedre sagt tumler med os. Det er netop i det ordet fra apostlen vil række os en hjælpende hånd. Hvad siger da disse ord til os? Kast alle jeres bekymringer på ham, til han har omsorg for jer. Jo, de siger noget til os, når vi måske går og tror, at det med sorgerne og bekymringerne, det er nu engang vores lod. En lod, som alle, før eller siden i hvert fald, får deres del af. Men det er de jo ikke. Ordet siger noget til os om, at de er Guds retmæssige ejendom. De hører under det, som han vil sørge for. Derfor, når vi går med vores sorger og bekymringer, som om det var vores, som noget vi selv skal kæmpe igennem, så fratager vi egentlig Gud noget, som hører ham til. Rettelig hører de under Guds ansvar. Når Gud forbyder os at slæbe rundt med vores sorger og bekymringer, så er det ikke fordi han mener, at vi må være uafhængige af det, der sker omkring os. Det ved vor Herre og Skaber godt, at vi er, og at det er uladsiggørligt at være uafhængig af det. Nej, det kommer af, at han har sagt til os,
Jeres himmelske far ved, at I har alle disse ting nødige. Det er altså slet og ret vantro, når vi slæber rundt med vores bekymringer i den tro, at det er noget, som vi skal slås med, og som ingen andre tager sig af. Der er en, der har omsorg for os, og det er Gud. Der er noget mærkeligt ved ordet omsorg. Hvert sprog, også det danske, har sin egen mærkelige formsans. Ligesom skiftende tiders jordlag kan lægge sig som et blad eller et insekt og falde til om det og bevare aftrykket af det til sene tider. Sådan forholder det sig også med ordet omsorg. Det har noget med sorg at gøre. Omsorg er noget uendeligt svært. I omsorgen lægger en andens kærlighed og ansvar sig tæt omkring den andens sorg og bekymring. Jeg optager den i sig, så egentlig kun aftrykket bliver tilbage. Og se, det er jo det forunderlige ved det, at sådan har Gud omsorg for os. Derfor er det, at vi skal kaste alle vores bekymringer på ham. Alle. Med streg under alle. Det vil altså sige, at der er ingen undtagelse. Der er intet, der er for småt, og intet, der er for stort. Alt tager Gud imod. Kast, siger ordet. Det er som om, der skal beslutsomhed til, og det skal der også. Der skal beslutsomhed til det at ville kaste alt over på Gud. Ligesom når lægen skal tage plasteret af såret, så finder han ikke på at gøre det langsomt, men han gør det med et ryk. Pludseligt. Viden at det gør måske ondt, men når han gør det pludseligt, så varer det onde ikke så længe. Jo fastere, kan vi sige, vi tager på os selv, desto bedre har vi det. Lad os endnu en gang høre ordet, og lad os prøve på at tage os det til hjerte og leve med det i vores dagligdag. Så skal vi også nok opleve, at der er en dyb sandhed, en dyb befriende sandhed for hvert eneste menneske i det ord. Kast alle jeres bekymringer på ham, til han har omsorg for jer. Amen. Du kan ta allting jag äger, allt vad människor har kärt. Varje dyrbarhet som världen dig kan ge. För den kärlek Jesus ger mig överstiger allt och allt. Utav större ting än du och jag kan se. Så du frågar mig om Jesus, varför jag vill gå hans väg. Hur jag vet att himlen finns, att Gud gör väl. Jo, han ger evigt liv att leva, resten blott förgängligt är. Därför har jag Jesus kär. Frågar mig om Jesus, varför jag vill gå hans väg. Hur jag vet att himlen finns,
gör verk. Jo, han ger evigt liv att leva, resten blott förgängligt är. Därför har jag Jesus kär.